Du valgte at rykke fra Rødovre til Gentofte for resten af sæsonen. Altså man behøver ikke være atomfysiker for at regne ud hvorfor, men vil du prøve at sætte på det selv? Jamen, det er jo som sagt, jeg er inde omkring landsholdet, så vil jeg gerne spille et slutspil, så den sæson kunne blive lidt længere. Ja, det er vel det. Det er vel en af grunden. Men helst at spille med Rødovre selvfølgelig, men når det ikke kunne lade sig gøre, så synes Gentofte kommer et godt tilbud. Men hvordan er det, altså hvad er aftalen med Gentofte, når sæsonen så slutter for Gentofte, så er du Rødovre-spiller igen, eller hvad? Fordi du skrev for 2 år. Ja, når det er snart ude af slutspillet med Gentofte, så er jeg tilbage ude. Ja. Nu vi var ude og kigge kampen i går, og du fik meget istid i forhold til, det var en helt ny klub. Var du selv lidt overrasket over det? Ja, altså jeg har snakket lidt med dem. Jeg har slet ikke talt med dem. Jeg har snakket lidt med dem og sagt, at jeg ikke vidste, om jeg var helt klar til at spille, men de mente, at jeg skulle komme ud og spille kampen, og så måtte vi se, hvad det gik. Var der andre klubber ind? Altså vi ved, at du flyttede lidt med Esbjerg i sommer. Var der andre klubber ind over? Ja, det var der. Der var et par stykker. Men jeg vil gerne blive til Sjælland. Jeg vil ikke tage for til Jylland nu. Der var også Rungsted, der kom et rigtig godt tilbud. Men jeg endte med at tage Gentofte. Og hvis man så ser på Gentofte og det slutspil, altså I fik en fin kamp i går. Hvordan ser du resten af grundspillet og slutspillet med Gentofte? Jamen, spillede vi godt i en god kamp i går, og jeg ser holdet, det er et stærkt hold, vi har, og vi kan sagtens gå rigtig langt. Det er også en af grundene til at valgte Gentofte. Der er et godt sammenhold på holdet, og alle kender deres roller, så der er ikke nogen, der er større end andre, så det er også en af grundene. Men lige netop det er de kvartfinaler, vi skal til at i gang med nu her om en måneds tid. Altså, jeg synes ikke at kunne huske, at de har været så spændende, eller de kommer til at blive så spændende, som de er i år. Altså, der plejer altid at være et hold, hvor man tænker, de ryger ud 4-0. Det ser jeg bare ikke ske i år. Nej, jeg har selv tænkt en tanke. Jeg har også snakket med nogle gutter fra Rødovre, at jeg tror ikke, at der er nogen kampe i kvartfinalen, der ender med 4-0 til en hold. Alle kan slå alle, så det bliver rigtig spændende slutspil.